smider han jo efter min kammerat Thomas, for at prøve at... Selvfølgelig smider han porcelænfiguren efter, hvis det er, at han bliver nødt til at forsvare sig selv og for nogen at prøve at... Selvfølgelig reagerer han for, som man elsker. Et tænk for lægens angreb er særlig rå, brutal eller farlig karakter. Efterfølgende dømt og skal 40 dage i fængsel. Og jeg vidner også fra min kammerat mod min ekskæreste. Jamen, jeg ender jo med at gå fra ham eller smide ham ud, men det stopper jo ikke manden i stedet at fortsætte. Det er altid det super. Allerede dagen efter første dag med Michael fornemmer Mia, at noget er galt. Selvfølgelig er der noget galt. Du skal bare lære at acceptere ham som din nabo, så sådan det er bare, vi må lære at snakke sammen, sådan det er slut færdig. Selvfølgelig bliver vi med at skrive beskeder, for du kan ikke acceptere ham som din nabo. Hvorfor skal der polititilhold til hele byen eller hvad? Selvfølgelig er der rigtig mange beskeder, fordi du prøver at holde tilbage hele tiden din møgso. Fordi I alle sammen afviser ham. Han har ingen familie, fordi han er dybt deprimeret, og han bliver afvist hele tiden. Det er super, det er altid så leger du krydset tværs med dit eget navn og efternavn for, at justitsmøderen, ham der er en uskyldig deprimeret mand, som aldrig nogensinde har haft nogen kæreste, aldrig nogensinde har haft mulighed for at få børn i hans liv. Du, ham vil du gerne justitsmøde, eller hvad? Så leger du krydset tværs med dit eget navn, eller hvad? Fordi du ikke kan finde en lille detalje, du kan knække ham på det sindings ankor, der får du fri for, han får mosten i hovedet, eller hvad? Ja, det er super altid. Jeg bliver bare ved med det, i morges så. Og det gør du jo så... Ja, undskyld, jeg siger igen og igen og igen og igen og igen. Han når ikke engang at rende rundt om din husmur. Han bliver spadet ind med det samme. Frivillig tvang, det er super, det er altid. En, der er ensom, det er sgu ham der, fordi at alle kvinder overviser, at du har lavet din skide fucking Facebook-profil, hvor du justitsmyrder ham, og alt muligt bagvask ham, så han ikke kan komme mærke i supermarkedet eller på deres ud af nogen steder overhovedet. Præcis. Han elsker dig og kun dig, så fat det dog. Ikke også? Du burde give ham en chance. Tag nu 14 dage, hvor du kommer sammen og kærester med ham. Find ud om du virkelig elsker ham i stedet for bare at vise ham det samme. Du har aldrig været kærester med ham, så derfor ved du ikke, at du elsker ham. Okay, det er sådan en anden sag, men der er ikke engang nogen, der... Og der er også tilfælde, at nogen aldrig nogensinde når at blive kærester overhovedet. Aldrig nogensinde lov til at finde ud af, om de vil elske nogen. Det kan jeg sgu godt forstå. Michaels første video skræmte Mia. Hun trak sig, og så begyndte videoerne ellers at vælte ind. Super. Du må ikke fuck op for dine børn, du må ikke fuck op for din familie, du er bedre for alle. Man bliver rigtig vred på ham. Prøv lige at høre, han er deprimeret, han er såret, han er blevet afvist af hans ideale kvinde hele hans liv. Han har brug for mennesker at afreagere på. Det er ligesom en, der går deprimeret og går og vredser af folk i butikken også.
Altså han er afvist, så skal han finde nogen, der ser lige så dumme ud, som han er afvist, så han brug for afvist, fordi han er deprimeret, han brug for at komme af med noget. Fat det dog i en møgså. Det er ikke trusler, han er bare deprimeret, han har brug for at komme af med noget, for at fortælle nogen, der er lige så dumme som hende, som alle de kvinder, der har forladt ham gennem hele hans liv.